Nå. Den kan ligge under armen. Nå, Hvorfor lidt er du der stor? Det er så gummifrans. Skal vi lave en Jenses på kisten? gummifrans. Du skal have en nordbakke eller sådan noget. Nej, Så stor bredrøv. nej, det er da ikke sjovt. Nej, det skal være en islandsk hest, som kan tølle. Men hende der vil da godt kunne være ham. Hun er rimelig kraftig, er hun ikke det? Jo, men hun er bare dårlig ben. Nå, hun er dårlig i benene. Dårlig ben. Hun er skadet. Prøv lige at se den der bule, hun har. Ja, det er så fint. Den der. Ja. Der er i benet. Jo, jeg har lidt dårlig i benene. Hun er sparket. Klog, Der klog. er mange sparken. Det er fordi, hun er så Hun må være avlstoppet så, i stedet for. Så er det her også. Det klør. Jeg skal da ud og vælge.